Hvorfor kan du lide den? Jamen, jeg kan godt lide motivet, og det blev egentlig meget godt sådan, efter det foto, jeg lavede det. Så kan jeg godt lide det her, typografi. Hvad har du lavet det af? Det har jeg lavet med sådan en meget tynd blomsterpen og noget tusch. Okay. Så har jeg krasset det ud og lavet en negativ af det, og så igen en negativ, så det kommer frem som nærmest som sådan noget glødende. Hvad er du allergladest for, at det du har lavet? Det ved jeg sørme ikke. Det er et svært spørgsmål. Hvad skal du efter sommerferien? Der skal jeg starte på skole for visuel kommunikation. Woody Empire? Ja, en kopi af en fransk empire i 4 træ. Okay. Ja, så den er inspireret af. Den er ikke tro-kopi af det. Hvorfor laver du sådan noget? Det synes jeg kunne være lidt sjovt at tage noget originalt design, og så gøre det til noget, man ikke sådan lige... Det har været et kæmpe arbejde. Ja, det er det, for der er 650 perler på. Så det var lidt arbejde, må man sige. Men jeg synes også, at resultatet blev okay. For til det er en prototype. Hvad med rammen? Den er skåret ud i nogle ringe. Det har du også selv gjort? Så er det lagt op. Ej, min far har hjulpet mig. Okay. Så han er en tømrer, så det har jeg nyt godt af. Så han har simpelthen bare været i gang med Ja. det. Det er altså også en fed pære, du har dernede. Ja, det synes jeg, du skulle være så stor en, der skulle i, når den er så stor i størrelsen også. Så det har taget mange timer. Ja. Hvor skal den hænge henne? Lige nu bor jeg derhjemme, så den har ikke lige fået en plads endnu. Der. Så det ved jeg ikke, hvor det bliver. Når du nu har lavet sådan en lampe, altså fordi du skulle være arkitekt, møbeldesigner? Arkitekt eller designer. Ja. Det havde jeg håbet på. Og hvor skulle du ind og gøre det? Arkitektskolen i Aarhus, efter sommerferien. Men det har du ikke fået at vide endnu? Nej, ikke nu. Så du har været op til prøve? Og det er min prøve. Ja, det er din prøve? Okay. Nå. Og kan du ikke lige fortælle mig, hvad det er, du har lavet? Det er et gevir, det der, og så er det skyggen fra geviret, som har lavet sådan nogle søjler. Var det svært? Det var sådan okay. Det var skyggelægning, så det virker rigtig perspektivsfuldt. Så var det sådan okay at få til, når man havde fået idé. Og hvor kommer ideen fra til sådan noget? Inspiration, vil jeg tro, fra andre ting, jeg har set. Så du sætter ned, jeg skal finde på et eller andet. Hvad kunne jeg finde på? Ja, jeg tror lige, jeg bare så det der som søjlerne, og så synes jeg, at det andet kom lidt af sig selv. At det var lidt den der gevirstruktur, det skulle have. Og så noget kontrast til med noget flere lige linjer og sådan noget. Eller... Ja, det var mest fordi, jeg skulle have klargjort for mig selv, hvad det egentlig var. Fordi at jeg tegnede bare og afleverede den, og så tænkte jeg, at det kunne være meget fedt at bygge den i model. For at finde ud af for mig selv, sådan, hvad det egentlig var. Ja. Det var en skulptur, hvor stort det var. Og sådan. Kan man gå op på den? Det kan man godt. Der sidder en lille dreng der og rutscher. Okay. Så der er hunde og sådan noget rundt omkring. En politimand. Sådan de færdige materialer i den her konstruktion, når den står hernede på en åben plads. Ja, simpelthen. Hvad er det for nogle materialer så? Jamen, jeg har været vidt omkring. Faktisk skulle det slet ikke have været karton, så skulle det have været finere. Jeg skulle have prøvet det, men det var bare alt for dyrt. Og så blev det karton. Men jeg tænker aluminium faktisk, hvis den skulle være bygget rigtigt. Så skulle det være aluminium. Ja, simpelthen. Og så skal du starte på arkitektskolen efter sommerferien? Det ved jeg på fredag, men jeg håber. håber. Det bliver spændende. Så kommer jeg tilbage hertil.